var langt ikke fra den optagelse. Ja. Prøv lige nu. Kan man ikke sætte et eller andet på, så man kan se det? Som et stykke papir eller sådan noget, som står flower? Eller skal vi bare... Vi skal have en... Er det okay? Ja, men... Jeg står den herovre fra, fordi jeg står sådan her. Når et papir... Eller, nej, vi tager overfra. Så man Hvad med den der plastikpose? Den ryster jo tættere på at komme på. Herovre fra. Er det en tændsætter der? Ja. Det er en... ultralydssensor. Ja, den her, den kan registrere objekter, der er tæt på den. Det er ikke den der capacitor... Jeg ved ikke lige, hvad den hedder. Ej, det skal næsten flagre, det skal næsten være en A4-side. Jeg kan høre det. Ja, det kan du. En lille insekt. Er det svært at... Jeg kan ikke rigtig se det på kamera.